så skal de ikke bare selv gå ned og stemme, så skal I sørge for, at jeres familie kommer ned og stemme, at jeres venner kommer ned og stemme, at jeres naboer kommer ned og stemme. Alle I kender skal ned og stemme. Så bagefter står vi som sagt over ved bordene herovre. Kom over. Skriv på, at I gerne vil organisere, at I selv og jeres familie og jeres venner og dem I kender kommer ned og stemmer. For så vil vi gerne være behjælpelige med at give jer flyers og fortælle, hvordan I kan organisere. Det var vist alt, det jeg ville sige. Der er en lille detalje. Selvom vores kandidater rundt omkring i landet er meget populære, så vil alle gerne stemme på Sikander. Sikander er opstillet i København, og det vil sige, det er Københavns Kommune og Frederiksberg Kommune. Det er det eneste sted, man kan stemme personligt på Sikander. Det vil sige, det er det eneste sted, man kan skrive Sikander Siddique, hvis man ønsker det. Eller når vi skal sætte krydset den 1. november, så bliver det i København og Frederiksberg. Hvis man gerne vil støtte Sikander eller nogle af de andre, men især den kampagne, som man kører, så kan man skrive Q eller Q og Frie Grønne. Det kan vi forklare, når vi står hernede ved bordene, hvordan vi gør. Fordi hvis vi skriver Sikander ude i for eksempel her i Københavns Vestegn, eller Sjælland, eller i Jylland og andre steder, så bliver stemmen ugyldig. Så hvis der er nogen af jer, der er kommet til, nu er der ikke heldigvis i Grønland, der har været nede og brevstemt, så man kan sige, at vi har ikke begået mange fejl nu. Men hvis nogen af jer har skrevet Q og Sikander og bor på Vestegn, så kan I indtil fredag stadigvæk gå ned og rette jeres stemme, så I bare nøjes med at skrive Q der, hvor det er, at der er plads til det. Og så er det den stemme, der tæller. Det er altid den sidste stemme, der tæller på den brevstemme. Jeg har lige lyst til at stille et spørgsmål mere, og det er, hvor mange skal ned og brevstemme i morgen, efter jeg har fortalt, hvor nemt det er? Okay, hvor mange skal ned og brevstemme fredag, så er den sidste, den kan brevstemme? Ej, det er jeg glad for. Tak.